Okay. Hvad er det præcis, jeg skal gøre herinde? Okay, der er masser af TNT herinde i de her chests. Og det skal jeg så fyre af, eller hvad? Hvordan det? Jeg skal lige få at vide, Du kan tage et kort og kunne se, hvad der står. kortet? Okay, du må ikke plukke mig ned endnu. Okay. Der står load cannonball place. Okay. Okay. I think I got it. Jeg tror jeg har. En achievement! Skal vi så putte den der måske? Og så der. Og så der. Nej. Så der. Og så der igen. Og så bare der. Og der. Skød du? Skyder jeg? Skød du lige? Jeg ved det ikke. Trykker du på knapperne, der stod der? Ja, altså. Jeg ved ikke, om jeg skyder efter dig. Du skød altså, jeg synes lige. Sejt nok. Fordi mit, der sprang i luften. Nu kan jeg ikke skyde med den her kanon mere. Eller er det bare mig, der lægger? Nej, det er bare mig, der lægger. Jeg tror, den ville være bedre med flere folk. Nu er 2 af mine kanoner ødelagt, mand. Nå. Fedt. For dig, ja. Hvor mange kanoner har man nu? Hvad? Hvad sker der, hvis jeg ødelægger alle dine kanoner? Så kan jeg ikke vinde over dig, jo. Jeg ved præcis. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg laver. Jeg gør det bare. Har du ødelagt nogle af mine kanoner i sider? Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Så nu kan jeg ikke gøre det her mere. Nu har jeg ikke flere kanoner, jeg kan bruge. Så skal du affyre den. Har jeg lige affyret dem? Hvis du først trykker på den, der hedder den der iron block der, og så tryk på den røde kanonbold bagefter, så affyrer du den. Jeg har lige affyret. Jeg ved ikke, hvordan det her præcis virker, men tror jeg fører. Du fører med 2. Den der knap. Og så den der og den der knap. Kommer de overhovedet hen til dig? Nej. Jeg har lige sprunget mit eget skib. Hvad laver du? Erober skibet! Erik, stop så! Til angreb! Stop så! Bare rolig, det kommer kun til at gå ondt på dig. Du er ikke på dig. Hey, det er unfair at stå og kæmpe i trappen. Hvad stigen hedder. Hey! Bare grund af, at du ikke kan lide mig på, du kan gøre sådan, så jeg ikke kan komme op. Du ødelægger mappen. Kan man ikke slå på dig? Lol, jeg kan ikke engang slå dig. Så det jeg præcis laver lige nu, det er bare faktisk bare, du kan stå og plukke mit skib nu. Ja.
Eller er det det, jeg laver, mand? Smid TNT ombord. Nej, nu ødelægger mit skib. Undskyld, det var ikke meningen at gøre dig ked af det. Og så er du gået over mod mit skib. Fuck dig. Hvad er det, der er derovre? Hvad? Der er et eller andet derovre. Det er et ruin af en skib, hvis du ikke kan se det. Nej, det kan jeg godt nok ikke se, fordi det kraftedeme det er grimt. Fuck, dit skib er ødelagt. Mit kort er smukt. Jeg siger det bare. Jeg kan gå på vandet. Og jeg kan ikke så meget. Nå. Ej, den her map synes jeg ikke er specielt sjovt. Man skal nok være flere, for at den er sjovere. Tror jeg. Tror du ikke også det, Daniel? Daniel? Måske. Okay. Nå. Så springer du bare mit skib i luften. Okay, nu er det mit skib, der er ødelagt mest. De her kanoner er ikke specielt gode, hvis det var i gamle dage. At hvis det var en ægte kamp, så vil jeg nødig være på nogle af de her skibe her, der. For kraftedeme er de dårlige til at skyde. Nå. Jeg gider ikke den her map mere længere. Det må så være slutningen på vores video, tror jeg. Vi ses.